Kom så, Mads. Kom igen. Så kører vi. Kom nu. Mads. Og stærk i armene. Ja, ja. Hvor det er godt. Tryk op. Tryk op. Tryk. Og du møder det. Møde. Pres. Kom så. Ind over hovedet. Ja. Per. Bønder er tungt. Ja, det skal være. Ja, vi ses. Jeg er lige ved at sparke dig ud. Nu stopper det ikke godt. Jeg fik træk til vinduet. Jesper, hvordan er Mads at bo sammen med? Ingen kommentar. Er det rigtigt? Jeg kender mange historier, Ja. men de er søde sammen. Det skal de have. You raise me up so high.